Stop din kludernisse. Er det nu et
nichearbejde. Jeg må hellere lige slå det op i en lille bog her. Den hedder 1000 gode råd til nisser om alt mellem himmel og loft. Nej, hør her. Råd nummer 514. Der står, en nisse bør kun rydde op én gang om året, nemlig dagen før juleaften. Undtagelse. Hvis denne bog bliver væk, må man godt rydde lidt op. Men straks man finder den igen, skal alt oprydning ophøre. Det er jeg også. Hold nu bare kæft. Jo, har du forresten købt en julegave? Nej, ikke endnu. Jeg venter på, at far kommer hjem og giver mig nogle penge at betale med. Det er snyd. Du skal da selv betale. Ja, det skal jeg nok. Men far skal først give mig nogle penge at betale med. Hvilken
Og så var der snedkrænding meget uvilligt. Det skal op med alt, hvad der var i spisekammeret. Næste aften fik hun og hendes børn endelig fortalt, hvad der var sket på slottet, mens sne kom helt op. Vi har et lille problem. Så, hvad er det? Nælderne har hugget Brunjuvelerne! Hvad siger I? Er det roligt, Bette Konge? Vi skal nok skaffe dem igen. De der kronpedaler der. Kom ind! Jeg vil bare spørge, om vi må fejre jul sammen med de spændende trolde der. Ja. Hold nu bare kæft. Aldrig vil I har stjålet. Selvfølgelig må I det. Jamen bare I kommer med kronselerne. De smager ikke godt. Se, du er da lige pludselig lykkeligt. Der er glædeligt. Nu skal vi danse som juletræet alle sammen. Hvorfor det? Fordi det er juleaften. Er det også noget, I gør hjemme hos jer? Yeah! Jamen, så må vi vel også hellere. Nej, se nu. Yes, det var hvad vi har lavet. At det så skulle klumme lidt i hernede med en hoved, det var så godt, hva'? Jeg synes, I skal holde med, for de øvrigt rigtig flot. Jeg synes, de var rigtig gode.